Hey folkens, i dag spiller Team Fortress på, jeg kan ikke udtale navnet. Jeg vil gerne spille, Minecraft, men det kan jeg ikke. Og jeg er ikke ligefrem den bedste for. Ja, det sniper i hvert fald. Der er I bare se. Bøsser. Ej, okay. Det der. Jeg ved ikke, hvad var. Jeg døde lige, ja. Jeg er skyldig. Jeg ved godt, jeg er sammen. Ikke så sej. Kaptajn Hotdog. Fuck. Hvad sker der? Don't shoot. Au. Kaptajn Hotdog. Videre. Dræb dem. For mig. Dø. Jeg ved, jeg er for sej, og jeg er for lækker til dig. Men hold op med at dræbe mig. Come on. Jeg ved, jeg er så super sej. Dræb det. Jeg dræbte en. Woo! Ej, okay. Jeg dræbte 7. Og det er 33 gange. Hvad sker der? Jeg holder lige mod ham. Hvad sker der? Jeg dræber. Okay, det gør jeg i virkeligheden. Bombe! Hallo! Her kommer jeg. Hallo! I say black pun, no hack, Snowy. Hvad? Jeg ved sgu godt, jeg er sgu lidt kedelig, men det er hvad jeg er. Kedelig. Det er sgu også fordi Team Fortress, det er sgu også så dumt. Ja. Jeg er sgu så dum. Så dumt. Det er så fucking dumt. Jeg motherfucker, så shit. Nej. Yes! Og forhåndelig, så er det. Kom nu videre, Kaptajn Hotdog. Jeg ved, jeg er bedre end dig. You. Det er bare mig, der flyver allerede igen. Fucking assholes. Gå væk, kaptajn. Nej. Ej, okay, jeg er dårlig.
Måske skulle jeg bare komme til. Jeg brænder. Yay. Don't kill me. Puha. I'm not just in my battle. Stå stille. Og har du ADHD? Hvorfor dræber alle dem, jeg skal dræbe? Bag for noget over. Og hvis jeg ikke så meget... Okay, jeg har taget fint meget. Kom frit frem, pølser. Pølse, pølse, pølse. Lollipop, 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 lollipop. Slikpind, slikpind, slikpind. Kom herhen. Kom herhen. Kom herhen. Kom herhen. Kom herhen. Kom herhen. Fuck dig, altså. Dr. McDuffins. Kom her, fister. Gå fra mig. Die, motherfuckers. Du kan klare bossen, hvad fister? Bøsse, bøsse, bøsse. Jeg har læst bare svile så meget. Som jeg ved ikke hvad. Ej, jeg synes ikke. Jeg kan boost jumpe. Fuck the lord, det er den forkerte ende, vi kom hen i. Hvad er det for noget? Hvad sker der? Kom hen. Slut. Der. Nede ved på skærmen Facebook.com Granny Grafting. Fuck, det lækker lige nu, altså. Fuck, det lækker. Hvad sker der? Nej, nej. Jeg skal pause, jeg lækker. Hvad sker der? Jeg ved ikke, om I kan høre det, men min computer larmer helt ifra. Her. No. Jeg vil ikke allerede slutte. Ved hvad jeg besluttede mig, jeg græder lige nu. Nej, okay. Jeg skulle være slutter. Kaptajn Hotdog gider ikke lade være med at skyde mig. Ellers så venter jeg bare over en. Nej, ryk frem. Ryk frem. Nej. Hvad? Hvad skete der lige der? Der har jeg fået her, og det er min ven. Du har slet ikke set det igen, men det... Jeg har slet ikke om. Min ven har fået et nyt arbejde. Space Screen. Jeg har bare et skjold der. 5 for gram, det er simpelthen ikke god der. Det er simpelthen ikke godt.
Simpelthen ikke fun. Ved I hvad, jeg skal virkelig have tjekket den her computer. Ej, ved I hvad, jeg stopper nu. Så prøver jeg igen om lidt, fordi jeg kan sidde der med pladsen at gøre. Så vi ses. Rock'n'roll. Ups. Forkert knap.